Ja, sorry. Vi har faktisk ikke noget kanel med. Vi har bare to brændslukker med. Skal det ikke vædes? Skal det ikke vædes? Han skal vædes. Åh ja. Åh, jeg har noget her. Er det rigtig 7-Up, som man lige kan? Ja, det er nemlig rigtig... Er der en, der vil... Så kan du lige godt. Ja, det er rigtig sodavand. Øj, det er dejligt. Han er også hård. Ej, du er lort. Hvor helvede er noget svineri. Ej, hvor er det dejligt. Ej, hvor er det lækkert. Har du telefon i lommen også? Kan vi ikke rende op og fylde den her igen? Nej, det er fint. Jeg tror, det er godt, ja. Det er lidt nok. Skal lige over have en god vink. Ja. Anders, skal du ikke få lavt den? Jo, det er godt. Yes. Dejlig, hvor var hun? Åh, helvede. Der er bare blind. Har du det godt, var hun? Nej. Nå. Ej, nu er du helt rødt skæg. Åh, det havde han også før. Det ser fandme sjovt ud. Jeg synes faktisk, vi skal have et billede af Vagn. Det kan jeg lige ordne. Tillykke med fødselsdag, Vagn. Så er du for alvor blevet 25. Prøv lige at lade ham stående. Der kommer en masse børn nu. Det er meget sjovt. Er det koldt, Vagn? Hvorhenne? Er det bare nede derovre, der bærer, eller hvad? Jeg tror sgu, det er i gang med kanelsneglen i dag. Jeg glemte at købe alle de gips.
Er du egentlig meget klistret? Dødsplitten her. Ja. Ja, for helvede, er det godt. Det er godt. Det er godt. Det er godt.